Velkommen til Isernelle Copenhagen og året, der gik 2023. Med nye produkter på lager. Vores nye mascara, som vi er rigtig stolte af. Et lille udpluk af de behandlinger, der sælger rigtig godt herinde, som kunderne er glade for. Meget lille udpluk i øvrigt, hvad vi laver i løbet af året. Styler til events. Vi har solgt vores C-vitamin serum, som var helt ny, og den er blevet til årets sælger. Vi har stylet til bryllupper, til events, til polterabender. Vi har lagt levende blomster i håret. Vi har lavet glamourkrøller. Vi har stylet mor til brylluppet. Og bruden selvfølgelig. Vi har skabt glow i ansigterne hos brudepigerne, hos bruden, hos svigermødrene, hos mødrene. Vi har også forberedt dem til deres bryllupper med negle. Her hos Isernelle Copenhagen laver vi behandlinger fra top til tå. Nogle af topsellerne er jo dem, vi får billeder og videoer af fra kunderne selv. Her har vi en af vores store forbrugere, som har lavet en smuk video til os med de forskellige farver, der har været på igennem året. Vi har også lavet ice cubes med te i til at nedtone vores poser under øjnene. Prøv dem, de er ret gode. Et lille udpluk igen af vores lash lifts og brow lifts, som løfter hele ansigtet. Nogle af de store ting herinde, det er når vi leger med makeup, fordi makeup skaber forandringer. Det behøver ikke at skabe de helt store forandringer, men det er i hvert fald, det kan fremhæve den smukkeste udgave af dig selv. Vi laver den til bryllupperne. Vi laver også håret til bryllupperne. Ja. Vi laver smukke glamourkrøller til alle events, uanset hvad du skal. Så er vores sunblock det mest attraktive. Den kan nemlig lidt af hvert. Der er en smule farve i. Skaber ufattelig smuk glow. Her bliver det brugt som en foundation. Men så har man i hvert fald beskyttet sin hud året rundt. Personlige makeup kurser har været attraktive. Sidste touch på hår er blevet stylet. I øvrigt så ser I håret den styling, der har været mest efterspurgt i 2023 til bryllupperne. Vi er blevet meget elegante og sofistikerede. Det skal være clean, rene linjer. Og så skal vi selvfølgelig afslutte med make-up'en igen. Polterabend, hvor vi leger med make-up, hvor vi hoster polterabend, fødselsdage, events, pigeaftener. Og til sidst uddanner vi også lash stylister og brow stylister. Til sidst har vi pyntet op til jul og nytår i år på Frederiksberg, hvor vi holder os til dagligt, og hvor vi også ser dig. Jeg glæder mig til at gå ind i det nye år sammen med dig i 2024 og fejre det rigtig godt nytår sammen med dine kære derhjemme.